Vi i Dansk Folkeparti vil genskabe og uddybe en dansk selvstændighedskultur, ligestilling på arbejdsmarkedet. Vi ønsker ingen positiv særbehandling af nogen speciel gruppe. Det må udelukkende være en persons kvalifikationer, som er afgørende for mulighederne på arbejdsmarkedet. Når der ikke findes flere kvinder på topposter, skyldes det ikke diskrimination, men det hænger i højere grad sammen med, at mange kvinder ikke ønsker disse meget tidskrævende stillinger. Når det kommer til ligestilling af handicappede på såvel arbejdsmarkedet som uddannelsesområdet, mener vi derimod, at der skal sættes langt flere initiativer, som letter de handicappedes vilkår på og adgang til arbejdsmarkedet. Vi ønsker et stærkt erhvervsliv, der i størst mulig udstrækning kan udfolde sig uden offentlig indblanding. Danmark er fattigt på råstoffer, men rigt på menneskelige ressourcer. Fremgangen for dansk erhvervsliv er baseret på det initiativ, de færdigheder og den viden, der findes i befolkningen. Den evne til samarbejde og organisering, der findes i det danske samfund, den er afgørende for samfundets højere produktivitet. Vi anser det for et alvorligt samfundsproblem, at interessen for at videreføre mindre virksomheder og for at etablere nye har været tilbagegang. Mange af Danmarks store arbejdspladser er i sin tid startet som små håndværksvirksomheder. Den klassiske form for mesterlære var stimulerende for selvstændighed og kreativitet, og de mindre selvstændige erhvervsdrivende bidrog således til uddannelsen af samfundets unge. Vi vil arbejde målrettet for at genskabe og uddybe en dansk selvstændighedskultur. Vi har gjort en stor indsats for at sætte en stopper for en indvandring, der på sigt vil gøre det umuligt at opretholde velfærdsstaten. Det er alligevel helt uacceptabelt, at så relativt få ikke-vestlige indvandrere gør en indsats for at få lært sproget og tage en uddannelse, som gør dem i stand til at bidrage lidt til fællesskabet. I en situation med lav arbejdsløshed og mangel på arbejdskraft er vi tilhængere af jobkortordningen, som giver opholdstilladelse til udlændinge, som kan fremvise et konkret jobtilbud, men større årlig aflønning i brancher, hvor der er mangel på arbejdskraft. Derfor støtter også vi velfærdsaftalen fra 2006 med Green Card-ordningen, som giver særligt kvalificerede udlændinge uden konkret jobtilbud, men med gode forudsætninger for beskæftigelse, muligheden for at få opholdstilladelse i en afgrænset periode med henblik på at søge job i Danmark. Vi mener ikke, at fattigdom kan sættes på formel. Vi ønsker derimod at bekæmpe årsagerne til fattigdom, som ofte bunder i et lavt uddannelsesniveau, misbrugsproblemer eller andre sociale og psykiske problemer. Vi mener, at fattigdom i højere grad er virkning en årsag, forstået på den måde, at fattigdom er et symptom på andre problemer. Den nye situation med mangel på arbejdskraft gør, at der skal endnu mere opmærksomhed på sammenhængen mellem rettigheder og pligter. Det er afgørende for velfærdssamfundets fremtid, at alle, der kan yde til fællesskabet, også står til rådighed på arbejdsmarkedet. Personlig sikkerhed, velfærd, uddannelse og arbejde, det er faktisk ikke kun gavmilde krav, det er klokkeklare krav. Vi skal stille krav om, at indvandrere uddanner sig og deltager på arbejdsmarkedet, så de kan bidrage til den velfærd, som de nyder godt af. Og vi skal stille krav om, at indvandrere følger danske love, regler og grundlæggende værdier som ligestilling, demokrati og ytringsfrihed. For kun på den måde kan vi sikre, at vi også i fremtiden har et godt dansk samfund. Dansk Folkeparti har idéerne. Dansk Folkeparti har handlekraften. Stem på Dansk Folkeparti på mandag.